du lige fortælle, hvor vi er på vej hen, Jonas? Vi er på vej til Livigno i Italien. Livigno? Der går en lift fra Baccestein over Lagrein og så videre over til Italien, over til det her Livigno. Så der er på vej over nu. Vi har kun siddet her i 8 timer. Ja. Men det skal nok blive hyggeligt. Ja. Det gør det. Og det tager så 16 timer tilbage, fordi det er om aftenen, så der må det ikke gå så hurtigt. Så vi er ved godt mod, og vi glæder os. Der er simpelthen fartbegrænsning på liften. Det er der. Ja. Den går lige ned med 2%. Okay. Så Hyggeligt. Er det dig, der prutter egentlig? nej, det har man sige mig. Ja. Jeg kan godt lugte det. Ja, ikke? Jo. Ja. Ja, ja. Men sådan er det jo her i... Det deler man. Når man sidder lidt tæt. Det deler man. Det gør man. Det er rigtig hyggeligt. Ja. Det er jo kun med sådan en mandetur, ikke? Det kan godt være lidt harm. Ja, mande. Lidt proteiner. Så ved man, så føler man sig sådan lidt hjemme i Jylland, ikke? Ja. Så det er fint. Godt.